lidt under midten. Og så den anden hånd. Nu på den her, det er lidt anderledes, så tager jeg fat her. Og på hjertet kan jeg ikke lige få den, der ikke er vendt. Jeg læner mig fremad nu. Jeg går lige i hovedet af tungt. Ja. Og vi lige sådan en kursus, vi kører med. Okay, ja. Og nu er jeg rigtig klar, faktisk. Ja. Det ser rigtig godt. Så siger jeg 1. Vend kajakken. Det er bare noget, vi forestiller os nu. Den er vældig, det hænger med bunden i vejret. Så kajen er stadig her. 2. Op ad vend. Og det er vend i vejen. Jeg må gerne trække kroppen med herudad. Sådan at det her, det er op ad vandet. Prøv at se vinklen på min pagaj, den er nøjagtigt den samme endnu. Der. Op ad vandet. 2, 3, jeg læner mig bagover. Måske heroppe bag. Gør det rigtig hurtigt. 3, læn bagover diagonalt. Diagonalt. Jeg tager simpelthen pagajen med, prøv at se her, jeg læner mig til lige med. Læn. Og her. Der har man faktisk rullet rundt. Ja, det er det faktisk. Ja. Okay. Så jeg siger, og det er ligegyldigt hvad for en side, men nu tager vi bare sådan, så er det lidt nemmere bare at sige den side mod. Så ruller du med bagsiden her. Jeg lærte. Okay, gør klar igen. Vælg kajakken. 2, op ad vandet med mig. 3, diagonalt bagover. Det er rullet rundt. Jeg forstår ikke, at du siger op ad vandet med pagajen, så ligger på hovedet. Så har kajakken jo vendt. Nå, så skal den helt op til overfladen? Den her ser op ad vandet. Det vil sige, jeg viser den i vandet også, når den kommer op af vandet. Ja. Så selve, i begge ender, der er det her op af vandet. Nu jeg ligger med bunden i vejret, så ned her, det er jo op, når jeg ligger bag. Igen gør klar. 1, vælg kajakken. 2, op ad vandet på pagajen. 3, bagover.